Kære Ida og Victor, det her det handler om jeres lille guldklump, og derfor får I hermed en ansøgning til rollen som gudmor. I en ansøgning skal man aldrig gå ned på argumenter, og derfor har jeg allieret mig med ekspert i gudmødre, Bering B. Christoffersen. Velkommen til. Ja, tak skal du have. Der er jo mange ting at tænke på, når man skal være gudmor, men kunne jeg få dig til at fremhæve bare 3 ting, som er en fordel? Jamen, først og fremmest så har vores forskning jo vist, at det er rigtig godt, hvis man kommer fra Sjælland. Altså sådan nærmere specifikt har vi fundet ud af, at kvinder, der kommer fra Køge, eller i virkeligheden Køge-oplandet, at de har sådan nogle særlige omsorgsfulde evner, der gør, at de egner sig rigtig godt som gudmødre. Bingo. Og den næste ting? Jamen, så har vi kigget lidt på, jamen, hvad er det, der gør, at man knytter sig godt til et barn? Altså, man skal jo ikke glemme, at det at være gudmor, det handler om, at man kan træde til, hvis forældrene ikke er der længere. Og der har det vist sig, at hvis man er god til at lave kager, og generelt altså gå op i sådan søde ting, og forkæler ikke bare barnet senere i livet, men måske allerede nu forældrene, så er det virkelig noget, der gør, at man kan knytte sig bedre til familien og til barnet. Så hvis man er god til sådan noget med kager og søde sager, så er det det, der gør en god gudmor. Det er jo ret tilfældigt, fordi jeg har faktisk, ja, hvad kan man sige, jeg lige tilfældigvis bagt en kage og taget med. Den kan vi lige tage et kig på. Det er jo faktisk en skam, at forældrene ikke, lækkert med lidt flue, væk med dig. Det er jo en skam, at forældrene ikke får lov til at smage men det får de jo masser af mulighed for i fremtiden med alle de kager, der skal bages. Ja? Ja, og hvis vi lige skulle komme ind på en sidste ting, altså sådan helt generelt i livet, så det at være en god gudmor, det drejer sig om, at man skal være sådan sød og glad af væsen, og være meget omsorgsfuld og kærlig selvfølgelig. Så ja. Det må vi lige undersøge nærmere. Jamen, vi er jo gået en tur rundt på skolen for at finde ud af, om jeg har nogle af de her egenskaber, som det kræver at være en god gudmor. Så vi går lige en tur i Radioland for at se, om der er nogen, vi kender, eller nogen, vi ikke kender. Alice, hun er nogle gange hernede, det kan jo være. Hej Alice. Jeg sidder lige og lytter på noget, som jeg har givet mig til noget undervisning. Hej Signe. Hej. Det var da sjovt. Ja, hvad sidder du og laver? Jeg sidder lige og laver noget øvelsesmateriale til 3. semester, om hvordan man putter noget speak hen over noget reportage. Og det har jeg fra Jejs, og jeg sidder lige og lytter til ham. Gode gamle Jejs, som du kender, Signe. Ham kender jeg rigtig godt. Og ved du hvad? Det er altså faktisk lidt sjovt. Ja, det må jeg sige. Se her. Jeg sidder lige og kigger på min kamerarulle, for jeg havde jo lovet dig på et tidspunkt, at jeg ville sende dig et billede fra for 2 år siden, eller hvornår det er. Kan du kende din makker der? Ja, det er Eva, som desværre ikke går med. Se her. Der er du. Det er jo mig. Det er dig, glad og smilende, som jeg også husker dig dengang, og så du stadig er, når jeg møder dig på gangen her. Det er simpelthen sådan en fornøjelse at møde dig. Dit rare væsen. Du er nemlig så sød. Det er jeg rigtig glad for at høre. Ja, men det er jo lige før, det er sådan noget, man godt kunne bruge, når man skal være gudmor. Er det ikke? Jeg vil sige, de kvaliteter, jeg kender hos dig, Signe, de er simpelthen ideelle som gudmor. Det er de altså. Det er de. Og se her. Fint billede. Ja, fint. Men det er jo perfekt. Der fik vi jo i hvert fald et ord for, at jeg godt kunne gøre det godt som gudmor.